Det er så positionslyset. Jeps. Går vi om til det nye her bagpå. Positionslys. Det ser godt nok lidt skarpt ud, men det er nu ikke så galt. Og nummerpladelys. Okay, vi prøver at sætte noget blinkværk på lige om lidt. Det er måske lige svært nok at se, men der er faktisk lys i både blinker og i den normale baglygte. Det skal nok blive fint.